Hej og velkommen til. I dag skal vi spille tegn og gæt, og vi har nogle folk på Discord, som der vi skal tegne, og jeg tror faktisk det er Masmus, der starter op på det, eller hvad? Nu skal du bare ikke vise ordet. Okay, kasse. Lejlighed. Højhus. Kors. Kirke. Dårligt lavet hus. Kirkegård. En ejendomsmaler. En mand, der er ked af det. En mand, der er trist over, at han ikke fik solgt sit hus. Det er et langt ord. Galning. Ja, du er på vej til noget. Landsbytosse. Når det er noget med hus plus, er det ikke det? Jo. En husgalning. Husskade? Nej. Okay, måske har jeg kommet til at bytte dem om. Galningehus. Ja, galehus. Er det? Galehus. Der får jeg et point. Point til mig. Jeg tænker, skal vi begynde at skrive, hvor mange bogstaver der er i ordet? Altså med sådan linjer oppe i toppen? Altså... Ja, det kan vi også godt. Det er en bi! To. Nej. Ko. Er det en ko? Kan det sgu da ikke være... Altså, er det danske ord, du har taget? Nej, jeg har taget... Nå, jeg har sat den på tysk. Pi! En pik! Nej, ni. To. Det er ni! Det er ni! Ja, det er godt, master. Det er ni! Is! Nej, det er ni. Prøv at kigge på tallet. Pi! Nå, ni! Men ni har sgu da ikke sat en streg! Hvornår er jeg kommet til en streg på ni? Hvor vis den til en klasse med teenager? Du har klemt at tage en rest, din nørd! Hvad? Det er ni! Det er sgu da en pæk, det der, mand! Prøv at se på stregen! Prøv at se stregen til dig i midten! Hvad? Har du aldrig set din egen pik? God video. Kød mig lige, hold op, mand. Det næste. Hvad? Madkasse. Lad mig få mig til at ryste. Jeg har været skolige i mange år. Brødkasse. Undskyld. Det er simpelthen en gravkiste. Bibelen. Det er hun selv på, Nico. Bibelen? Er det ikke Bibelen? Begravelse. Hvad var tæt på, sagde du? Det er det plus. Det er det plus, og så det der. Så. Det er en bog, og... er det ikke? Nej, nej, det er det ikke en bog. Kasper, han... Nej, Nico, han havde den næsten. Jeg hørte ikke, hvad han sagde. Vil du afsløre den, Nico, eller vil det være en hemmelighed? Nej, det skal jeg da ikke. Og så er det der plus, det der. Så sort plus... Hvad? Begravelse. Nej. Kiste. Nej, det er det ikke. Jo, det er noget med det. Jo. Gravkiste, sort kiste... Nej, det her, det er en slags ting, man kan få i Minecraft. Det er godt. Kul? Nej. Grundfjeld. Nej. Det er en kiste. I kan se på ordene. Det her, det er på en... Kiste. Jeg har en meget rolig hånd. En stor kiste. Nej. En åben kiste. Nej. Det her, det er... i Minecraft. Skal jeg finde det, eller hvad? Men, det er ikke en ovn. Nej, det er ikke en ovn, for det er for kort. Hvad fanden er det? Jeg kan ikke se, hvad det er. Du siger, det er en Minecraft! En stenkiste. Ja! Stenkiste. Der er sgu da ikke stenkister i Minecraft! Nej, men der er sgu da sten i Minecraft! Ja, hvorfor siger du så, at kiste er sådan en sten? Det var også det, jeg skrev. Jeg skrev kiste, stenkiste. Hvad fanden er en stenkiste? Det ved jeg ikke. Det kom op som et ord. Det kan også godt være, det bare et tilfældigt ord. Kasper, super. Så står der
2 til Mads, 1 til mig og 0 til Kasper. Det er ens Michael gæt. Hvid. Ja, godt. Blank. Det er Fortnite. Det er et hul. Det er en cirkel. Det er som en tændstikker mand. Det er en mand, ja. Det er en dame. Det er en sur mand. Sur. Ked af det. Vred. Træls. Mobbet. Bumser. Skoldekopper. Fregner. Skudhuller. Skudhuller. Skulle ikke skudhuller. Okay. Hospital. Syg. Sygehus. Jeg kan kun selv give... Syg. Jeg kan give en her. Kan... Ja... Yes. Slagter. Det er en skole. Ja. Skoleelev. Teenager. Ja, teenager. Det var så bumsende, som der kom der. Jeg troede også, det var skudhuller, ligesom det kunne gætte. Skulle øjnene så ikke være sådan det i stedet? Sådan. Hvor mange bogstaver er der? Er det en kort ord eller en lang ord? Kort ord. Kort ord, okay. Det er en. 8. Kartoffelporsuppe. Det var en kort ord, her sagde han. En båd. En båd. En vogn. Ja, jeg er godt, Kasper. Bus. Oh my god, men det er sgu ikke en bus, det der! Hvorfor er det ikke en bus? Ja, det er det også. Det kunne også være en lastbil, men det... Jeg tænkte bus! Jeg er ikke færdig med at tegne, og så dømmer Mads allerede. Jeg er det. Okay, jeg gætter det nu. Du har den farve. Det er noget græs, det er et hav. Er det vand, det der? Det er den båd, vi er ude. En skib? En færge? Nej. Snemand. Bjerg. Isbjerg. Ja. Det var ikke. Det er isbjerg. Det er en glitch, det der. Titanic. Du skal have Titanic også. Nej, nu bliver det bare underligt. Det går godt. Jeg elsker det der spil. Det er en streg, det der. Det er en tidslinje. Godt, du gætter. Nej. Hvordan får jeg malebøt? Jeg skal have en malebøt. For en malebøt. Jeg ved ikke, hvor malebøtten er i det her. Jeg bruger det aldrig. Hold op med det der. Jeg er ikke gammel med tegn. Det er græs. Hvorfor glemmer jeg? Jeg skal... Er det et flag? Nej. Jeg skal lave græs til den stille. Hvad skal du græs? Lysende græs. Det er en kort ord. Græs. Sol. Ja. Træ. Nej, var det sol? Jeg blev glade børn og alt muligt. Nogen skal give rundt lade og så skal bare udlægge det hele med det der. Sov! Ja, jeg er klar nu. Det er dummest min. Det kan du ikke tegne et eller andet. Der er ikke noget tegn, noget mørk. Muren. Hej. Det er noget med mørk. Okay. Mør. Mørk. Nej, kom nu. Mørk. Jeg kan gå det jo. Hvem fanden kan det sidste bogstav være? Det er mørk, altså. Mørke, det har vi også sagt. Mørko. Nej. Mørko. Nej. Mask. Nej. Kom nu. Jeg ved det ikke. Hvad fuck kan det være? Nej, stop. Ikke derinde endnu. Det starter det derovre. Mørki? Så er det jo at tegne en bogstav. Nej, jeg tegnede det lidt. Er det mørks? Ja, tak, Mads. Mørks? Hvad fanden er mørks? Nå, mørkt. Det var ikke engang det, jeg sagde. Nå, hvad sagde du så? Jeg sagde mørks. Nå. Mads. Om jeg så gætter af på mørkt. Det er fordi, din lyd den er lidt spastisk. Jeg sagde mørkt! Nå, det er sagt, du har sagt mørk. Jeg sagde også mørkt! Hvornår har du sagt det? Det er det sagt mellem de to! Så må du sige lidt tydeligere. Ingen point!
Jeg tror altså, jeg fik point der. Du fik ingen point, fordi du sagde ikke mørkt. Det, nej, det var det ikke. Det er... Prøv at høre. Den her tegning, den bliver altså fucking fed, så I skal lige tisse. Er det kort eller langt ord? Det er et ret godt ord. Det er et langt ord. Motorvej. Ej. Rutsjebane. Det er simpelthen et mor. Tæt på. Hulekunstner. Ej, nej, det er det ikke. General. Nej. Hvad fanden er du tænkt? Det ser så lort ud. Det ved ikke, hvad det der er for noget. Det er det grønne noget. Det er bare der, hvordan man skal ramme. Målskive. Nej. Skiveskive. Det er ham her, I skal gætte. Hvad er ham her? Soldat. Han er morder. Ja, det er tæt på. Det er noget med... Nazist. Noget med... Det kunne han da godt være. En målskive, og så skyder han. Det er altså, skydeskive, han er en soldat. Han er jæger. Ja, hvad sagde du? Jæger. Nej, hvad sagde du, Nico? Snigmorder. Nej, det er tæt på. Snigskytter. Ja, præcis, det er faktisk rigtigt. Snigskytter. Nej, hvor er det åndssvagt. Nej, hvor var den? Hvad fanden er det? Hvorfor har du lavet en hat til skiven? Det skulle da ikke til skiven. Det skulle da en person, der skal prøve at dræbe. Hvad er det der ovenover? Ja, det var en hat. Det var, ja. Nå, jeg skifter. Hvad? Er det en solsikke? Nej, ikke under vandet. Nå, er det under vandet? Og det er en søstjerne. Det er en søstjerne, men hvad er det her? Hvad? En hund. Det er en blomst. En søblomst. Det er en vandmand. Brandmand. Hvad er det, som der har så mange ben? En blæksprutte. Ja. Hvorfor siger I blomst? Der er sgu da ikke en blomst der nede under vandet. Det er den kæmpe kunstner. Det er sgu da øjne, mand. Hvad er det for en ben? Jeg prøver på, og så ben. Rundt om. Nå, I er begyndt der. Hul. Den sorte hul. Fortnite. Ja, Fortnite. det der... Mit hoved sit op fra. Det er pænt, nå, okay. Nej, Nico, det er hjerne. Fordi, at tolerancen er så høj. Er det en hjerne? Det er ikke en hjerne, okay. Kartoffel. Krøller. Krølle. Hvad er det der? Come on. Ej, jeg synes, vi skal ikke... Kloikke. Så, hvad er det her? Hår. Tak, Kasper. Fucking hår. Det er der, den skal set fra siden. Næs. Hjerne. Ja, kvinde, køns, det er rigtigt. Kasper, det er hjerne. Du siger, at jeg er løgn. Jeg tænkte bare, at det er en rygbillede, som der lige er blevet taget. Hjerne. Men nu når vi er på vej i faldrebet her, så vil vi sige tusind mange tak, fordi du er med på den her video. Vinderen blev selvfølgelig Nikolaj, som alle godt vidste. Hvorfor skal du lave min outro? Det er min video! Det har været en pragtfuld video. Tak fordi I alle sammen så med. Husk at like og subscribe, det betyder rigtig meget. Og ses bare igen i næste video. Lav din egen YouTube-kanal! Vi spillede sammen med Nico og Mads. Ja, ham den dumme. Og så går vi bare i gang. Ej, jeg er slet ikke blevet optaget. Slet ikke optaget? Jo.